af de farver, som vi ser lidt opmærksomhed. Nu sidder jeg gerne med det sorte. Det er også passer bedst. Men hvad er prisen? De begge er til 129 kroner stykker. Og hvad er de lavet af? Ja, den her er lavet af krøl, og den her den er lavet af bomuld. Hvad for de fnuller mest? Jeg har den lidt der. Det her det er den, der er bedst kvalitet. Den har jeg den, ja. Ellers andet. Nej, tak for det. Det er 129 kroner. Værsgo. Tak. Du har 14 dages returret. Du skal bare huske om, hvis det er. Okay. Hvordan må det vaskes? 30 grader. Du må ikke komme i tør 2 gange. Okay, tak. Du må have en god dag. Tak lige meget. Tak. Er der noget igen nu? Har du den her igen? Nej, desværre.